Her i sommerperioden har vi været totalt selvforsynende og mere til. Solet leverer komplette solcelleanlæg med og uden batteri til både private og erhverv. Selvfølgelig med garanti og VE-godkendelse. Det går super godt. Det er 9 kW anlæg med 9 kW batteri, vi har stående her. Siden 1. april, der har vi trukket 115 kW ud fra nettet, men samtidig fået penge tilbage hver måned i vores elregning. Vi har ikke betalt en krone. Vores batteri har dækket vores forbrug om aftenen indtil nu. De sidste par dage her i oktober, hvor det har været meget gråvejr og flere dage træk med gråvejr og regn og skybrud og alt muligt andet, der kan jeg se, at vi ikke dækker vores forbrug. Der kommer vi ned under 10% på batteriet om morgenen. Vi har ikke noget særligt stort kørselsbehov, men siden 1. april har vi kunnet oplade elbilen via systemet, uden at trække strøm ud på nettet. Så vi har kørt totalt gratis. Det er vigtigt for mig at bidrage til den grønne omstilling, fordi klimakrisen er reel, og det er den største krise, vi har, mest alvorlige krise, vi har, der absolut ikke kan vente på noget som helst. Så det er nu, der skal ske noget. Hvis ikke vores generation gør noget i forhold til grøn omstilling, så skal vi i hvert fald ikke forvente, at vores børn kommer igennem med den grønne omstilling. Det kan ikke være sådan, at vi sidder og forbruger en hel masse og regner med, at det er dem, der skal tage ansvar for at løse klimakrisen. Jeg er meget, meget glad for mit solcelleanlæg. På alle mulige måder er det rigtige at gøre. Faktisk undrer det mig meget, at man kan få lov til at bygge nye huse i dag, uden at skulle sætte solfangere på taget. Solet, de var meget professionelle. Faktisk valgte vi dem, fordi at det var der, vi fik den mest reelle og bedste rådgivning. Og de var mest serviceorienterede. Og selve bestillingen og opsætningen og få det hele til at køre er gået problemfrit, og de har været meget, meget behagelige at arbejde sammen med. Jeg vil helt klart anbefale dem til andre, fordi at det har fungeret, som det skulle, og uden problemer. Og de har været meget, meget hjælpsomme. Så jeg er en glad mand.